som helt hurtigt. Og så med lægge mærke det her. Nu har vi valgt to. Vi er jo to, hvis den bliver identisk, så vi har valgt et stille og bedste på i går. Slutte her, så mere snakke ud af det. Find mine damer og herrer, håber I er fornøjde med det spil. Og lige om lidt, så alle jer i en alder fra 7 til 107, I får lov til at få med fægteskovle.